nu skal jeg vise dig, hvordan du putter sværte på. Det er super enkelt, og det gør en ret stor forskel. Det gør ligesom kanten lidt blødere. Først så tager du en stempelpude. Jeg har valgt en brun, fordi den er ikke helt så skarp. Sort, den er sådan lidt for sort. Så tager jeg min pude her, eller min stempel, og trykker noget farve på. Du kan se, jeg har ikke så meget farve på igen. Der skal ikke for meget på. Så tager jeg den her, som jeg skal have sværtet på forsiden. Der er en grund til at gøre det på bagsiden, fordi den sætter jeg på noget andet papir, så det kan man ikke se. Så tager jeg for eksempel den her kant at starte med. Jeg tager min stempel her, og så glider jeg den lige så stille henad. Jeg skal ikke gøre det for hårdt. Jeg skal ikke gøre sådan her, fordi så får jeg det helt herop. Jeg skal kun have det på kanten. Lige så stille, fordi jeg skal ikke få for meget på. Så gør jeg det på den anden side, og så vender jeg den og gør det på den sidste kant. Sådan. Det skal bare lige være, så man lige kan markere det. Så kan du se forskellen her.